klar til største drop i hele Rocket League historien. Vi starter ud med de værste pick drops, der er 71 af dem. Så jeg tænker, at vi skal igennem dem alle sammen her, ikke? Måske kommer der en par to, man ved aldrig. Men husk lige, drop jeres prediction i kommentarerne lige nu. Om I tror, vi rammer maximum. Eller bare får noget fist. Dem alle sammen. Vi starter med alle de her 6-7 sport drops her. Jeg tænker, at det altid er noget fis, men vi kan få en god trade-up måske i sidste ende. Der er kun en måde at finde ud af det på agtigt. Shit, man. Skal vi få noget godt fis af det, boys. Husk at like, subscribe. Og donere alt lortet her. Fuck, det er lort alt sammen der. Stars. Burnout. Money. Det var lidt sport. Når vi 101 special drops. Det maksimum her vi kan ramme, det er nok sådan noget Titanium, White Fennec eller Octane eller et eller andet. Så det er det vi går efter, ikke boys? Skal I forstå os? Shark Fin, Knitted Yarn, Battle Stars. Alt sammen pisse. Skræmme lille Marksen. Hvad det godt? Har den hævet, eller hvad? Bro, husk nu, vi skulle skrive sådan noget Titanium White Octane i titlen. Fordi det er det, tænker, det er det vi går efter. Og jeg gider ikke sige det allerede, boys, men den her lyd her, den er faktisk pre-recorded. Og muligvis rammer vi faktisk Titanium White Octane. Jeg gider helst ikke lide det for meget. Og jeg kan heller ikke sige mors på det. Men jeg tror, den er flimflor og painted. Jeg så faktisk, den er, du fik sådan en god egentlig der. Boys, like video, hvis I sidder i knuller lige nu. Like video, hvis I sidder på en stol. Ligger ned. Så på toilettet. 30 likes. Hvis I hedder Rasmus, like videoen. Bro, ja, alle de der, tænk på alle de der golden pumpkin og sådan noget pis. Det var værre en import drop, sagde det ikke? Nå ja, åbne dem lige, ja, åbne dem først. Der kan du få væk meget. Det er slet ikke ondt, det der. Bro, hvis du får noget godt painted, så er det massivt. Jeg vil gerne lige se det. Jeg tror også alle boysene er. Yes. Men du kan se, at jeg laver en Black Mario trade-ups. Ja, det kan du 100%. Og jeg tænker på, alle de her drops, de har været collected siden 2016, boys. Så det er faktisk rigtig stort over med. 2016 collection. Lad os se, om vi kan få en Titanium White Fennec her. Eller Octane. Yes, man. Okay. Alt er golden piss først, tror jeg. Vi er jo alle sammen lort.
Kick special. Ej. Det er ass. Lort. De benene der er altid noget. Men for at syne det, tror jeg er lort. Så det skal være så tændt i mig, fordi noget der. Fuck, det er røv. Golden egg. Balaclava. Advertised. Virtual reality. Lord. Fuck er det der? Firkant. Alt sammen lort. FIFA. Nej, det siger lort. Okay, nu bliver det intens. 9 import. Okay. Men pizza. Trinity. Lort. Ej. Giver sådan noget godt. Skal det godt her. Mantis. Kyloklon. Det var lort. Nogle Black Market her. Ingen Black Market. Bum, den er lort, den der. Lort. Ej, den er ikke god. Ja, kan du sige Black Market? Hey, der er stadig trade in, stop med. Hvad er der Black Market trade in? Ikke det der. Ikke det der. Fucking movement. Tænk bare, de kommer til at skifte det der i YouTube. Er det? Okay. Så jeg simpelthen rammer en max win de her. Det var faktisk max win Losing Dragons. Det er lidt pis. Pik, fis. Okay. Alt special, lord. Okay. Fucking røv. Som jeg vil banner. Skiver der mus. Jeg kan godt lide det. Jeg sværger. Hvad fuck laver de? Morty! Pigeon? Okay. Fuck, det er mange gange. Scarab? Oh shit. Det er faktisk godt det der, boys. Like. Nej, Richard Krog vil sende mig. Undskyld. Krog? Predictions? Boys, I skal like, subscribe nu og sende penge. Det er jo pre-record, så du vidste godt jo. Nå ja, okay. Hallo, send mig din datter, kom nu. Bare lige en datter. Ja, jeg var der. Okay. Toon Smoke. Poison. Nej, Pigeon. Jeppe.
Så det er import-tid, boys. Det er nu, det begynder at være godt. Anodized. Jeg ved hvorfor. Fuck Golden Pumpkin. Jeg skal meget enig. Ja, jo, en af dem er god. Anodized Pill, det er jo den bedste. Alt det der Dot Matrix, det er fucking røv, altså. Goalkeeper. Og Matrix. Fennec. Marksman boys. Ej, den er ikke pænt, men den er stadig god. Ingen rock. En fucking invader, mand. Det er sådan en pick wheels. Ej, Titanium mig bare beholde dem, fordi Titanium white. Det er de der bøssebil. Jeg glemmer min lortehjul og Mørk Warlock. Ej, så går det heller ikke. Ej. Det er max livet, det er jo Ganodized alligevel. Og 4 Octane Dot Matrix. Det er røv. Ja, Roadhog XL. Jeg tror faktisk de er fine nok de der cowboy, så jeg tror ikke du skal købe dem. Scarab. Werewolf. Muligt beholder en af dem der. Er det ikke mere, du til med? Okay, så tag den. Ja, jeg synes bare, det er fint. Fordi de er painted. Så er det altså bare normalt på, sådan, for du har ikke brug for normalt på. Sådan. Faktisk dårligt tydeligt, det er fint, ikke? Ja, nice. Og nu bliver det med lidt mere intens. Kan jeg forstå mig, boys? Ej, bare skal en painted bil. Ja. Behold Fennec, bro. Det er en flex af mange Fennecs. Og Glitch. Fuck Glitch, man. Glitchen er fucking røv. Ej, det er faktisk fucking godt, tror jeg. Mors, jeg tror faktisk, det er slet ikke dårligt, det der. Det var den, du fik før. Fuck det der. Ej, den er pænt. Det er sådan noget. Simkort. Distortion lort, pixelfire lort, Porsche lort. De der bøssehjul også. Golden Pumpkin. Ikke dårligt med. Der er de der 2 Sabasusi. Og så de andre, de er også lort stille, bro. Distortion. Er der mere? Jo, hele række af lort. Er en god den der? Nej, en god dog. Nu er det Black Market. Det er det, vi venter på. Er I klar, boys? Er I klar? Ja. Mainframe, den er ikke pænt, men det er stadig mainframe, den er god. Ja.
Ej, de så gode, det her. Ja. Fuck det der lort, roulette. Bro, det var at vise det her på forsøg. Ej, du havde allerede den der i forvejen. Så. Du kan ikke trade imellem sikkert. Prøv at gå ind i Dika og se noget nyt du har fået. Hyundai. Lort. Du har 2 af dem der. Fuck it, nej, sådan er faktisk fint, nej. Ej, vi tager den, boys. Ej, du har fået mainframe, det er nok den bedste, du har fået. Ej, udover den her boost, der du har fået. Du fik jo fucking flamethrower pindet. Den er rimelig god, den er der. Den er fandme lejlig. Den er fandme lejlig, den der. Hey. Jeg vil tage det, hvis der er mange der. Okay, ikke dårligt, ikke dårligt. Hvad siger du om trainingen? Og med hele lortet? Hvis du skulle sige et ord, hvad vil du sige? Wow. Jeg vil lige. Og boys, hvis I har noget andet at sige, så kommenter i kommentarfeltet og alt lortet, hvad I synes. Ja, like så får jeg alt for boost, boys. Ja. Fik du nogen gold explosion? Ej. Det er nok ærgerligt. Men hvor mange trade mangler du for at kunne lave en til Black Manga? Er det kun én? Er der ikke nogen import du kan trade med? Så hvad trade ind skulle du? Står der egen? Okay.